Hvor er det hyggeligt at være på Amager? Jeg kommer her fra Amager. Jeg boede nede i Amager Strand. Pas det herlige her. Jeg står Tony om spiller med op i 47. Det var rigtig hyggeligt. Det var dengang far var dreng. Det næste nummer er en tribute til det. Vi er jo som bekendt respektløse mennesker heroppe. Det vil sige, at vi har taget en god gammel Black Sabbath klassiker og lavet den op til funknummer. Og det vil nu få at høre. Og hvis I kan gætte nummerets navn, og så også være hvad for et år det indspillet, og hvad pladen den originale udkom på hed, så er der sgu en CD at afhente her i pause. Men kun til den første, okay? Okay. Resten af jer må købe formidles 100 kroner.